Hej, jeg er Sille. Jeg er her i flygtningelejren Cox's Bazar i Bangladesh for at hjælpe med at skaffe rent vand til de familier, som er kommet hertil fra Myanmar. Rent vand er afgørende for børnenes chancer for at klare sig i den tæt befolkede flygtningelejr, hvor mere end 900.000 mennesker er søgt tilflugt. Det er blandt andet derfor, at vi i Dansk Røde Kors er med til at hjælpe til at bygge sådan pumper, som den I kan se ved siden af mig, som ikke bliver forurenet med regnvand, når der er oversvømmelser.